Nu til dags, der vil folk gerne snakke, som om de havde noget. Nej, det kan du ikke spille. Hvorfor ikke? Jamen, prøv lige. Vi skal lige spille noget godt musik. Noget, som de gider at høre. DJ, spænd det shit. Mine tekster bliver fede, ligesom pigerne er noget. Så min skæg bliver tight, og min kugle den er light. Så det dejler. Så det dejler. Jeg er så sulten, når jeg ser gælden åben hele dagen. Jeg drømmer om min kylling med savnet af hagen. Så det dejler. Så det dejler. Så det er sådan, man gør det ud til det S til det O. Okay, jeg prøver. Når du ser, jeg kommer helt pludselig på dig. Jeg er henne i halsen, så du ser grine mig. Jeg er for dobbelt af, fuck jeg så. 82 samlet dobbelt af, og vi har så. Kast dobbelt, og skrev død fra min finger. Jeg vil ikke i munden, mens du vil længe synger. Og det der hårdt, der ligger den høst, for jeg fortæller, så jeg fortæller, jeg fortæller, hvad du vil. Jeg har forhold til alkohol. Var det godt nok? Ej, hvad laver du? Onanere? Om for helvede, JJ. Ikke nu. Okay. Men hvornår fanden skulle jeg ellers gøre det? Nå, whatever. DJ, spænd that shit. Hvad nu? Jeg er jo ligesom lige så godt i gang i går, altså. Hvad fanden laver du, spade? Behøves du lige at sige spade? Jeg skal jo bare ud og skide. Det er lige styre showet her selv, går altså. Nu er han fandme rigtig kraftigt godt det der. Så skal jeg lige finde den der Billie Jean der igen, og det er godt det der. Godt, så har vi den. Så er jeg i hvert fald klar til at komme tilbage. Jeg tog vist den forkerte. Det må du sgu undskylde. Jeg overlader det her til dig. Det duer jeg ikke til. Okay, det var så det for fætterne i studierne nu, og jeg er så... Vi håber, I kunne lide vores remix. Og, ja, okay, så jeg er så ham. Altså JJ. Og Nok mørk. jeg er så fattig. Og håber, I hygger jer med at lytte til det, og vi har allerede gentænkt den næste. Håber, I lige det her. Håber, I vil se den næste. Ja, jeg håber fandme ikke, I vil se den næste, for det bliver fandme fedt. Vi er så amatører, det her, det er vores første remix, så vi skal... Så, fik jeg.